Hej, jeg læser fra Det Gamle Testamente 1931, Jobs bog, kapitel 11. Så tog Naamitten Sofar til ord og sagde, skal en urgyder ej have svar, skal en mundhelt vil have ret, skal mænd vil tige til dine skvaller? Skal du spotte og ikke få skam? Du siger, min færd er lydløs, og jeg er ren i hans øjne. Men jeg ville dog, Gud kunne tale, oplade sine læber imod dig, kun gøre dig vold, visdommens lyndom, til underfuld er den i væsen. Der ville du vide, at Gud har glemt dig en del af din skyld. Har du løjet bunden i Gud og nået den almægtiges grænse? Højere er den end himlen. Hvad kan du? Dybere end dødsriget. Hvad ved du? Den overgår jorden i vide, er mere vidstrakt end havet. Far han frem og fængsler, stævner til doms. Hvem hindrer ham? Han kender jo løgnens mænd. Uret ser han og agter derpå. Så tom hjernens mand får at vide, og vildæsen fødes til menneske. Hvis du får skik på dit hjerte og breder dine hænder imod ham, hvis uret er fjern fra din hånd, og bryder ej bor i dit telt, ja, da kan du lydefri løfte dit åsyn, og uden at frygte stå fast. Ja, da skal du glemme din kvide, mindes den kun som vand, der flød bort. Dit liv skal overstråle middagssolen, mørket vorte som lys morgen. Tryg skal du være, fordi du har håb. Du ser dig om og går trygt til hvile. Du ligger uden at skræmmes op. Til din yndest vil mange bejle. Men de gudløse øjne vandsmægter ude af det med deres tilflugt. Deres håb er blot at udånde sjælen. Det var det kapitel.